Har du nogen gang prøvet at diskutere noget vigtigt, og pludselig begyndte tårerne at rende uden at du kunne kontrollere det? Kanskje under en prædiken, når nogen skreg til dig eller bare behandlede dig dårligt. Hvis dette har sket, er du ikke alene. Tænk dig en vanlig situation. Du er hjemme og sitter ved bordet med nogen, du er nær. Det opstår en diskussion om noget, du føler stærkt for. Kanskje en fejl på jobben eller personlig kritik. Din intention var bare at forklare dit synspunkt. Men pludselig strammer halsen sig, øjnene fyldes med tårer, og du føler, at du har mistet kontrollen fuldstændig. Alt ændrer sig på få sekunder. Samtalen handler ikke længere om det egentlige problemet, men om at du gråter. Du føler skam, frygt for at blive dømt eller misforstået. Inderst inde føler du frustration og til og med sinde, men udad er det bare tårer og stilhed. Hvis du kender dig igen i dette, skal du vide, at det ikke er uvanligt. Mange mennesker oplever dette, specielt de, som gennem livet har lært at undertrykke følelser eller altid sætte sig selv i baggrunden for at undgå konflikter. At gråte under en diskussion er ikke et tegn på svaghed. Lad mig være ærlig med dig. At gråte under en diskussion er ikke et tegn på svaghed. Det er faktisk en helt naturlig reaktion fra kroppen og sindet dit på intense følelser. Tænk på hjernen din som et sofistikeret alarmsystem. Når den opdager fare, afvisning eller kritik, udløser den automatiske alarmsignaler. Tårerne fungerer som et stille råb om hjælp. De indikerer, at kroppen din trænger en pause, et øjeblik til at regulere følelserne dine. Det er en måde at frigøre spænding på og kommunicere, selv uden ord, at noget er galt eller uden for din kontrol. Emotionelt sensitive mennesker har en tendens til at reagere mere intenst, og det er ikke en fejl. Det er en egenskab, som indebærer empati, skarp opfatning af uretfærdighed og en dyb forbindelse med egne følelser og andres. Tidligere erfaringer har også stærk indflydelse på denne reaktion. De, som har vokset op i miljøer, hvor det at være uenig blev straffet eller ignoreret, har en tendens til at internalisere følelser. Under slike forhold bliver gråt en ubevidst kommunikationsstrategi. Kroppen siger uden ord: jeg trænger at blive hørt, eller dette gør mig vondt. Hvad sker i kroppen din? Hormoner som kortisol, som frigøres i stressede situationer, øger din emotionelle følsomhed, noget som gør det mye vanskeligere at kontrollere tårer, sinde eller frustration. Det er altså ikke bare hjernen din, som reagerer. Hele kroppen er involveret i denne processen. I tillæg reagerer den emotionelle delen af hjernen, kaldt limbisk system, mye raskere end den rationelle delen, cortex, som organiserer argumenter og kontrollerer impulser. Når en kommentar berører et emotionelt sår, som kritik, afvisning eller uretfærdighed, tager limbisk system umiddelbart over. Tænk dig at prøve at skrive på en mobiltelefon, som har låst C. Uanset hvor mye du trykker på de rigtige knapperne, reagerer den sagte eller uforudsigbart. Det er akkurat slik med den emotionelle hjerne. Den reagerer før fornuften rækker at gribe ind. Derfor kommer tårerne selv, når du bare vil forklare dit synspunkt på en rolig måde. En anden vigtig faktor er intens selvkritik. Mange, som gråter i diskussioner, skammer sig over sine egne tårer og prøver desperat at kontrollere sig. Men jo mere du prøver, jo vanskeligere bliver det. Det er en naturlig reaktion. Den emotionelle spændingen øger bare, og tårerne bliver uundgåelige. Den skjulte fordelen ved at gråte. Her kommer noget, som kanskje vil overraske dig. At gråte kan faktisk være en fordel i diskussioner. Studier viser, at personer, som tillader sig at vise følelser, har en tendens til at løse konflikter på en mye mere effektiv måde på lang sigt. Hvorfor? For det første, fordi gråt signaliserer oprigtighed og sårbarhed, noget som øger empati hos samtalepartneren. For det andre, fordi det lader dig frigøre ophobet spænding og genoptager samtalen med større mental klarhed. For det tredje, fordi det forhindrer, at undertrykte følelser eksploderer i hver øjeblik, som intens irritation eller stille bitterhed, som tærer på forhold. Det mange kalder at miste kontrollen, er faktisk en naturlig mekanisme for emotionel regulering. At forstå dette ændrer perspektivet fuldstændig. Det er ikke svaghed. Det er emotionel intelligens i aktion, selvom den er ubevidst. Praktiske strategier for at håndtere dette. Hvis du ønsker at have mere kontrol over disse reaktionerne, findes det velprøvede strategier, som kan hjælpe dig. 1. Pust og navngiv følelsen. Når du kender tårerne komme, stop op i nogle sekunder og sig mentalt: jeg er såret, jeg er frustreret, eller jeg er ængstelig. Denne enkle handling aktiverer den præfrontale cortex, noget som bidrager til at reducere intensiteten i den emotionelle reaktion og gør, at samtalen kan fortsætte på en mere balanceret måde. 2.
Øv dig på at udtrykke følelser uden for konflikter. Og snakke om følelser i en dagbog med venner du stoler på eller til og med foran spejlet. Træner hjernen din til at bearbejde intense følelser. Over tid reducerer dette behovet for at gråte automatisk under diskussioner. 3. Strategiske mikropauser. Nogle sekunder med dybt pusting lader hjernen genvinde den rationelle kontrollen. Ikke vær red for at bede om et øjeblik. Jeg trænger et minut for at samle tankene mine. 4. Del diskussionen op i mindre punkter. Og tag op et tema om gangen reducerer den emotionelle belastningen. I stedet for at prøve at løse alt på en gang, fokuser på et specifikt tema. 5. Brug fysisk forankring. Og presse fødderne godt ned i gulvet eller holde noget solid i hænderne hjælper dig at føle mere stabilitet og kontrol under samtalen. 6. Træn på at være assertiv. Og snakke på en fast og rolig måde øger selvtilliden din og reducerer behovet for at gråte. Øv på sætninger som jeg føler følelse når situation sker. 7. Kultiver selvmedfølelse. Og acceptere, at det ikke er en svaghed at gråte. Reducerer skam og skyldfølelse. Behandle dig selv med samme venlighed, som du ville behandle en nær ven. Sandheden, som ingen fortæller dig. At gråte under en diskussion er ikke et tegn på svaghed. Det er en naturlig og legitim måde for kroppen og sindet dit at håndtere følelsesmæssig intensitet på. Og erkende og acceptere dette forandrer ikke bare, hvordan du ser på dig selv, men også, hvordan andre reagerer på dig. Ægte styrke ligger i at forstå og respektere dine egne følelser, ikke i at undertrykke dem. Du trænger ikke at bede om undskyldning for at føle. Du trænger ikke at skamme dig over at være menneskelig. Hvis dette indholdet gav mening for dig, del det med nogen, som trænger at høre det. Abonner på kanalen for flere indsigter om følelser, menneskelig adfærd og praktiske strategier for at håndtere udfordrende situationer i hverdagen.